er ikke så let at vippe båden, som man lige troede. Godmorgen. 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 Vi synes ikke, du skulle have nogen tynde. Er det rigtigt? Ja, det skulle bare... Ja. Nå jo. Træ der snart stiger af den her synkende skue. Tillykke. Hvorfor ligger det der? Du skal ud og grave din BMW op. Jeg overvejer at ryste den her væk på den måde. Gravredskaber. Morgen, det kan jeg virkelig ikke. Morgen. Hold nu op. Hvad? Det er faktisk solopgang, vi har her til morgen. Ja, det er altid godt herude. Ja, det er ikke helt klart. Det er en... Nej. Perfekt. Det er flot. Der er sgu da kommet en ny skorsten der. Lidt og roligt ud af. Kommende uge. Men tung, det var den. Det giver jo dyrt i længden af det fejlspår. 30. Så svarer jeg. Jeg tror, der er højere.